Mit navn er Tom Jensen, og jeg er tankbilchauffør her ved Danes Agro. Mit arbejde består i, at jeg typisk læser om morgenen eller om aftenen til dagen efter. Så læser jeg enten svinefoder, kører rundt til svinebønder eller læser kreaturfoder og kører ud med det. Så kører jeg rundt med lidt forskellige der til måske til 2, 3, 4 forskellige kunder, og så kører tilbage på en af fabrikkerne og læser, så kører jeg lige en tur mere, så er den dag ved at være gået. Jeg er kommet ind i Danes Agro, fordi jeg kendte en, der kørte herovre, som havde talt godt om firmaet, og så kunne jeg godt tænke mig at prøve noget helt andet, så søgte jeg arbejde herovre, så endte det med, at jeg blev ansat. Min hverdag ser sådan ud, at jeg er ansat på 3-dages arbejdsuge, sådan at, at den ene uge arbejder fra torsdag til og med lørdag, og ugen efter fra mandag til og med onsdag, og så kommer min makker til at tage bilen. Og sådan, når det er lidt travlt, så ligger jeg som til ude, har et ude i døgn i ny og næ. Det er sådan typisk 1, 2, 3 ude i døgn, jeg har i måneden. Det bedste for mig ved Danes Agro, det er, at for det første er orden i sagerne, lønmæssigt, arbejdstøj og sikkerhed, og man bliver behandlet ordentligt. Men det, jeg sætter pris på her, det er blandt andet, at der er ikke nogen, der er overladt til sig selv. Altså, der er rigtig godt kollegaskab, alle hjælper hinanden, og hvis man skal have et nyt sted til en ny kunde, så er der altid en, man kan ringe til og spørge, hvordan er lige der, hvad vej skal man lige køre ind, og hvordan er det så. Og sammen, når vi kommer sent hjem om aftenen, vi gerne lige vil læse op til dagen efter, så er der altid lige en, der kommer ind og hjælper. Der er ikke nogen, der bare kører hjem, uden at gå ind og hjælpe, fordi det kan være, at det er en selv, der kommer i morgen, så vil man nok gerne selv have hjælp. Som kollegaer, der hjælper vi hinanden rigtig meget ved, og vi ringer meget sammen, sådan indbyrdes, at nu har Peter Persen lavet en ny grusvej, og han har en silo, der måske er lidt dårlig, eller han har sat en ny silo op, og sådan altså. Jeg havde lige den erfaring derude i går, og husk lige det, når du kommer ud næste gang, fordi mange gange så kommer vi af de samme steder, og der bor vi hinanden rigtig meget. Alle hjælper hinanden her, og jeg tager også nye folk, for der er jo meget at huske på sådan lige. Når man kommer ind i Danes Agro, så får man alt det oplæring, man har brug for. Altså typisk så kommer man ham, som hvis man skal dele bil med nogen, så kommer man gerne med ham ud at køre i 5 dage eller en uge eller lidt mere, hvis man føler, man har behov for det. For det er lidt forskelligt, hvad vi hver især ligger at gøre. Nogle ting der er lidt mere indlæring end andre ting, og nogen har lidt nemmere ved det end andre. Nogen kan lære det på 3 dage, og nogen skal bruge 6 dage eller 8 dage på det. Man bliver ikke sendt ud, før man selv føler sig klar. Ja, mulighed her for mig her i firmaet, det er, at den måde, jeg er ansat på med 3-dages uge, så giver det mig mulighed for, at jeg kan have en masse med min familie, som jeg aldrig har været vant til før. Altså, jeg har lige pludselig mange ting, jeg kan foretage mig nu, som man tydeligvis ikke, normalvis ikke kan som chauffør. Men det kan du her, ved at du har dine fridage og dine frie uger i en fast turnus. Det er ikke sådan, når det passer firmaet. Nej, du har de samme fridage hele året rundt. Det giver god værdi for mig her.